Hvis vi så tager en, der er lidt sværere, så hedder den x plus 6 er lige med 24 divideret med 2. Så siger vi, at vi vil stadig have x'et til at stå alene herovre. Så vi siger x plus 6 minus 6. Og det giver så bare x, fordi det der giver 0. Og så skal vi regne den her ud over om til normalt. Og 24 divideret med 2 giver 12. Og så har vi hernede, så skal vi stadig sige minus 6. Og 12 minus 6 giver 6. Så vi har x, som giver 6. Og hvis vi så prøver herop, så sætter vi 6 ind her i stedet for x. Så vi ser 6 plus 6 er lige med 24 divideret med 2. Så her, så giver det her 12. Og det her giver også 12. Så 6 er det rigtige svar.